Jeg vil gerne bevise, at hældningskoefficienten A kan bestemmes ud fra y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi har den lineære graf, og der har vi 2 punkter. Et punkt, der ligger på linjen x1, y1, og et punkt, der ligger x2, y2. Vi har vores forskrift for vores lineære funktion, der hedder y er lig med ax plus b. A er vores hældningskoefficient, og b er punktet, hvor den skærer i y-aksen, når den er 0 i x-aksen. Fordi vi har den forskrift, så kan vi altså sige, at y1 er lig med a gange x1 plus b, og y2 er lig med a gange x2 plus b. Nu vil vi gerne trække dem fra hinanden, fordi y2 minus y1. Fordi vi ved, hvad de også kan skrives som, så skriver jeg den op som a gange x2 plus b minus a gange x1 plus b. Det er vigtigt at huske parenteserne. Det er selvfølgelig lige med y2 minus y1, fordi vi har y2 der, og vi har y1 der. Nu vil vi gerne have fjernet parenteserne. Så vi siger a gange x2 plus b minus a gange x1 minus b, fordi vi har en minusparentes der. Og den anden side er selvfølgelig fuldstændig uændret. Den hedder stadig y2 minus y1. Så kan vi så se, at b og minus b går ud med hinanden. Så har vi altså a gange x2 minus a gange x1 er lig med y2 minus y1. Fordi vi kan se, at a skal ganges med begge to, så kan vi altså isolere a uden for en parentese. Så kommer den til at hedde a gange x2 minus x1 er lig y2 minus y1. Vi vil gerne have isoleret a fuldstændig, og derfor skal vi altså dividere med x2 minus x1. Så kan de to nemlig gå ud med hinanden. Så går de to ud med hinanden, og vi har a stående alene. Når vi gør det på den ene side af lighedstegnet, skal vi også gøre det på den anden side af lighedstegnet. Altså dividere med x2 minus x1. Nu har vi kun et a stående tilbage her, er lig med. Derfor har vi nu et resultat, der hedder a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det er lig med det, vi havde heroppe.